it's done. Det er løst. Få nogle samarbejdspartnere, som kan, det kan være for eksempel være i form af et, hvordan vi, hvis man har en svineproduktion, så skal vi have fat i nogen, der har forstand på slagteridrift, og nogen, der har forstand på at udarbejde charcuterivarer, så lav noget samarbejde. I bund og grund, det er den samme, som alle folk har gået og talt om, andelstanken 2.0, og det tror jeg, det er ganske banalt også, men jeg tror bare, den skal gøres med, at de rigtige mennesker, de sidder rundt om et bord og siger, okay, jeg kan hjælpe dig med noget, og du kan hjælpe mig, og så tager vi og får en ejerstruktur på noget, så vi har ligesom fået dækket alles ind, alles behov og interesser ind i den her værdikæde. Der tror jeg måske nok, at fremtidens landmænd måske skal være mere opmærksom på, at det der kommer til at rykke, det er altså, når vi inviterer nogen ind udefra. Det er nu der ikke noget, vi sidder 12 mand rundt om bordet og skal opfinde den dybe tallerken igen. Men det kunne godt være, at hvis man har en svineproduktion, så skal man måske være gode venner med slagteren, pølsemageren, og ikke mindst den CBS-geniet, som kan lave en eksportstrategi, der sparker derude. Ikke? Så jeg tror, det handler om, at man skal mixe noget tværfaglighed. Ikke?